Yes, vi tager lige lidt forskellige thundershots. De er alle sammen fra A-Fuck. Og vi tager dem fra venstre mod højre. Så det får I at se nu. Yes. Så tager vi resten af vores 20 mm thundershots. Royal Fireworks, Harald Nyborg, endnu en Harald Nyborg, så har vi T. Hansen, og så har vi Aldi. Yes. Godt så. Vi kører 30 mm nu. We have til Hansen, og så har vi noget A-Fuck her, der er en gul, en hvid, en orange, en grøn, og så har vi noget andet A-Fuck her. Det er sådan en sparkling eller andet. Yes, og så har vi de to Harald Nyborg her, en etter og en toer, og så der har vi Aldi, og så har vi Combat Box 2. Yes. Og du løber. De bliver taget fra venstre mod højre. Yes. Løb, dreng, løb. Den røg ikke så højt op, den der.
Så super. Husk briller derude. Der var faktisk blå effekt med der. Det var så en salut. Ja, de to sidste thunder shots, vi har det store combat og det store fra, hvad hedder det nu? Aldi. Og det er de to sidste vi tager nu. Yes, vi starter med combat. Og så tager vi den anden. Ja, vel. Yep. Så tager vi det sidste thunder shot. De må ikke lave så store skud. Hey. Yes. Jamen, det konkluderer vel den video. Velkommen. Eller tak fordi I gad at se med på vores thunder shot video. Yes. Yes, vi ses i den næste video. Tak for i dag. Adios.